Assalamu alaikum. Hej og velkommen. Vi læser videre i fremlagt nøjagtig kapitel, vers 39. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I Allah den nøjes og barmhjertiges navn. Fa'in istakbaru, fa'alladhina inda rabbika yusabbihuna lahu billayli wan nahari, wa hum la yas'amun. Men hvis de er hovmodige, så lovpriser de, der er hos deres herre, ham ved nat og dag, og de trættes ikke. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. Og blandt hans tegn er, at du ser jorden ligge vissen og regnløs hen. Men når han sender vandet ned over den, røres den og spirer med planter. Sandelig, han, som gør den liv, vil visselig skænke liv til de døde. 10. Han har magt over alle ting. Inna alladhina yulhiduna fi ayatina la yakhafuna alayna. Afaman yulqa fi an-nari khayrun am man ya'ti aminan yawm al-qiyamati. A'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Sandelig, de der afviger fra sandheden, hvad angår vores tegn, er ikke skjult for os. Er der den, der kastes i ilden, bedre end den, der kommer frelst på opstandsens dag? Gør hvad I vil, ti. Han ser hvad I gør, hvad I øver. Inna alladhina kafaru bidhikri lamma ja'ahum innahu lakitabun aziz. De som forkaster formaningen efter at den er kommet til dem, skal kastes i ilden, og det er sandelig en mægtig bog. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Løgn kan ikke nær den, hverken før eller siden. Den er en åbenbaring fra den alvise og lovpriste Gud. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lir-rasuli min qablika lir-rusuli min qablika inna rabbaka ladu maghfiratin wa du iqabin alim. Der skal ikke siges noget til dig, undtagen det, der allerede er sagt til sendebudene før dig. Din her er sandelig tilgivelsens, og den smertelige gengældelses her. Tak for nu, på gensyn.